Det er en meget væsentlig faktor for en race som fjordhesten, at man holder fast i typen, bevarer den, sikrer den i hængstematerialet, og som følger deraf, som allerede nævnt, er forholdsvis sikker på, eller i hvert fald har et godt grundlag for, at vi får det givet videre til de efterfølgende generationer. Det her med udvalg af hængste er jo i høj grad et spørgsmål om, at man skal tænke fremad på næste generation. Og i den sammenhæng har dommerne så været inde og kigge på det, og de er blevet enige om, med det allerede nævnt i baghovedet, at de gerne vil have katalog nummer 2 et skridt frem. Tak for fremstillingen og hjertelig tillykke.